Nå, ven. Hvordan går det? Det går fint. Ja. Off and on, altså. Ja. Eller hvad det hedder. Ups and downs, ikke? Men ja. Altså, det går godt, jeg vil sige. Generelt. Ja. Det bliver jeg nødt til at sige. Det er sådan, det er. Når jeg tæller op og ned sammen, så bliver det alligevel stabilt fremad. Så er det 12 år siden nu, ikke? Jo. Hvis man så siger over sådan de 12 år, der har gået der, mm. sådan tre overskrifter. Fra efter filmen er lavet, ja. Fra efter den kommer. Ja, det er så. Ja. At bo i Haiti. Gilgud-sviten, eller 11. Og der har jeg boet lang tid, i månedsvis har jeg boet der. Kærlighed i Haiti. Jeg betragter hende. Jeg bruger hende. Jeg kærtegner hendes krop. Jeg indsnuser hendes duft. Jeg hører hendes ord. Hendes lyde. Jeg elsker hende savligt og detaljeret. Opgør i Danmark. Se den lille slavinde, som sidder og klipper den hvide mands tæer. Opgør i Danmark, Danmark. I det øjeblik, den tærskel bliver overskredet, oplever man jo sig selv præcis i det lys. Tror du, at den eneste, der kan vælte dig, det er dig selv? Ja, det tror jeg. Det tror jeg faktisk. Ja, og specielt efter den sidste tids oplevelse, der kan jeg se, at jeg står jo i stormen, om man så må sige. Og jeg kan lide meget, men jeg tror sådan set kun det mig selv. Men det er så også, det er så også en ting, der er reelt, at hvis man bliver virkelig deprimeret, så kan man jo komme til at vælte sig selv. Altså, det er jo klart. Men jeg tror, at med alt det, jeg har været igennem, så tror jeg, at jeg er en overlever, og altså, at jeg kæmper, og at jeg står op. Og jeg ser ikke nogen umiddelbare fare for, at jeg kan vælte som kul. Men det er rigtigt, det er kun mig selv, der kan. Men hvis man møder dig om morgenen, så kan man have fornemmelsen af, at den dæmon i dig selv, det er måske den, der er, ja. Er din største modstander. Altså. Men det er jo helt ret i, og du kan se, det har jo ikke, det har jo ikke ændret sig. Altså, jeg kigger tit på mig selv i spejlet stadigvæk, og tænker, hvor fanden ser jeg så bedrøvet ud, ved ikke? Og det irriterer mig. Og jeg synes ikke, at jeg synes, det er et irriterende syn, ikke? Er det mit image, der ser bedrøvet ud? Kan jeg forføre folk med min bedrøvelse og sådan noget, ikke? Det bedste tidspunkt at snakke med Jørgen telefon, det er faktisk kl. 2 eller 3 om natten eller sådan noget. Det er sgu ikke det. Jamen, I træffer, det er jo rent striptease om morgenen. Om morgenen, det er jo en slags striptease. Der har man jo ingen, der har man ikke paraderne op overhovedet. Det i dag, det synes jeg er grafisk klart på en måde, det der med at lave pilates. Fordi det er en virkelig fysisk overvindelse af den der, af de der, den der morgenvånde. Mm-hmm. Altså det er det jo blevet. Det er jo ikke tænkt sådan fra starten. Fra starten var bare tænkt som altså en kropslig disciplin. Altså prøve at være bevidst om sin krop. Det er jo først og fremmest den mentale disciplin, når det kommer til stykket. Ikke? Fordi jeg skal jo overvinde en helvedes uvilje ved at lave det faktisk, ikke? Så jeg tror på den måde, at det er et tegn på, at den match, som du ridser op der, altså som jeg har med de indre dæmoner, at den er jeg jo simpelthen klædt på til, eller klæder mig selv på til at kæmpe hele tiden. Altså jeg bukker ikke under for den. Jeg bukker ikke under for den. Jeg bliver ved med at tage livtag med det der. Og det er sort. Det er samtidig sort af helvede til. Men jeg altså, tager fat i det og gør noget ved det og skal jo igennem, simpelthen. Og så lige pludselig, så er man glemt det. Altså. Det er sådan næsten dagligt, der er op og ned i nogle perioder, som i den her sidste tid her. Inden jeg rejste tilbage til Haiti, der har jeg følt, at
at de lurer meget, de dæmoner. De er meget på vagt, og de kommer sådan midt på dagen også, og så skal jeg gøre noget for at komme over det. Men det der med at gøre noget, det er det afgørende, at man kan det. Fordi hvis man ikke kan gøre noget, så havner man i helvede, og så går man bare ned. Mm. Så det er det, man må undgå, den situation. Har den haft en betydning for dig? Filmen, ja. Din film? Ja. Ja, det har den. Den er, altså, jeg kunne enormt godt lide, at du fik mig til at åbne mig så meget. Det tror jeg var en proces, som var vigtig for mig. Og det ville jeg jo ikke have gjort uden din film. Altså, jeg tror, at jeg kom til at stå... jeg er vel en gammel ekshibitionist på en måde, Thomas, men i spøj sagt. Men i virkeligheden, så tror jeg, at det var godt for mig selv. Det er muligt, det også var godt for andre at opleve mig som sårbart menneske, men det var i hvert fald godt for mig selv at udstille min sårbarhed. Det er helt sikkert. Det følte jeg var en vigtig proces. Og det vil nødig have undværet din film. Det var meget vigtigt på den måde, at jeg kunne... folk havde forskellige billeder af mig, ikonbilleder osv. Og det ville jeg måske aldrig have gennembrudt, eller nedbrudt de der fornemmelser af den reserverede perfektionist og alt det der pis, altså, som jo ikke er sandt. Det ville jeg aldrig have haft lejlighed til at komme igennem og vise, at det var ikke det fulde billede uden din film. Så det var godt for mig. Altså, ikke på grund af min forfængelighed i forhold til omgivende, at de absolut skal forstå alt, hvad jeg gør, men mere fordi jeg også selv kan se det, og selv kan bruge, selv kan bedre forstå nogle ting i mig selv, når jeg ser den film.